Efter 10 minutters pause skal vi fortsætte valgdebattet. Og jeg kan sige til dem, der lige er skiftet over, at vi startede fra klokken 15 her i GU Nuuk. De næste 45 minutter skal vi afholde igen valgdebat og 10 minutter pause og igen 45 minutter. Med de nye ansigter skal jeg lige sige til partierne, at vi skal holde ro og orden. Vi går over direkte til den første spørgsmål, og spørgsmålet kommer fra Ken Madsen fra et Ittaqartormiit. Vi lader os lige høre, hvad han har at sige. For det første, for at kunne stille spørgsmål fra et Ittaqartormiit, og jeg håber, at mit spørgsmål vil blive modtaget godt. Og til dem, der starter hos Inatsisartut, fordi vi har en stor udfordring. Kernen er problemet her i flyforbindelser, i forbindelse med servicekontrakt. Så skal jeg lige nævne, at i flere år er vilkårene meget ringe og uacceptable og utilfredsstillende. Servicekontrakten gælder indtil 1. august 27, starter fra 16, og det er en område, som Norland har ansvar for. Jeg skal lige forklare, inden jeg stiller spørgsmål. Det er sådan, at når man rejser fra et Ittaqartormiit eller rejser til et Ittaqartormiit, så skal man mindst være i Island i 2 dage. Situationen er så dårlig, at man kan rejse først, hvis man har bestilt billetten flere måneder før. Fordi så kan det gå endnu længere tid med hensyn til ventetiderne, fordi der er nogle manglende pladser og dårlige forhold. Og jeg skal præcisere, at en af de flymaskiner er blandt andet King Air med 9 passagermuligheder, som benyttes til andre områder rundt om i kysten. Og prismæssige udfordringer har vi ud over det benyttet 2 dage i Island. Forholdene er så dårlige, at nærmest alle rejsende er betalt af det offentlige, ud over nogle enkelte turister. Jeg ved godt, at dette bliver overset, da politikere og folkevalgte ikke rejser til et Ittaqartormiit. Jeg har 2 spørgsmål. Hvornår er det, at man vil gøre noget ved udfordringen at rejse fra og til et Ittaqartormiit? Hvem vil gerne arbejde for det? Og for det andet, så vil jeg gerne spørge om, hvornår er det, at man vil faktisk arbejde med lufthavnen i Ittaqartormiit uden at have det stående i lovgivningen. Jeg siger tak til Ken Madsens spørgsmål, og han spørger om de høje priser og udfordringer med hensyn til rejse og til og fra Ittaqartormiit, og udover det om, hvornår man begynder at bygge lufthavn i Ittaqartormiit. Jeg kigger på jer, hvem vil komme først. Jens Nabadok. Ken Madsen fra Ittaqartormiit, selvstændig. En ung en. Tak for spørgsmålet på vegne af det lokale. Det er jo rigtigt nok, at servicekontrakten er blevet forhandlet meget dårligt, med dårlige vilkår, og
når fly har vundet i forhold til det med lavespyderne, og i forbindelse så har Greenland overtaget det, men ikke har ordnet problemerne, så der er der en meget høj, dyre ordning, men sådan er forholdene. Vi har nogle dashorder, som slet ikke er tilpasset til forholdene her i Grønland, hvor der er nogle store udfordringer med rejser til Ittoqqortoormiit og andre områder. Og når vi sidder i koalition, så vil vi ordne det her i to delt. For det første, så vil vi arbejde på for det første 2 lufthavne, henholdsvis Ittoqqortoormiit og Tasiilaq, hvor man vil benytte et Tasiilaq med 1800 meter landingsbane. Og vi bliver nødt til at forhandle til, at vi får en ordentlig løsning, hvor King er slet ikke tilpasset til det forhold, vi har. Vi bliver nødt til at finde en løsning, og det vil Naleraq står klar til at gøre. Jens Nabat-Dog. Spørgsmål. Den dyre forhold, med hensyn til reduktionen, hvordan kan man løse det? Den dyre forhold, der er, vi støtter på omkring 10.000 kroner med helikopterture, bare alene til Ittoqqortoormiit. Vi støtter Air Greenland med Air Greenland. Det gør vi aldrig mod borgeren. Og vi sætter nogle meget, meget skræmmende priser op til borgerne i Qaanaaq. Man kan ikke hurtigt lave en lufthavn. Hvordan kan man løse det på en måde? Ja, vi bliver nødt til at have man kan lave en akut ordning. Vi bliver nødt til at udskifte King Air flymaskinerne, og i samarbejde med en hurtig handling med Air Greenland. I skal bare plot stemme på Naleraq. Det er Sødbintier, du har markeret. For det første, en af de største løsninger til udfordringen, det er igennem servicekontrakter. Selvfølgelig kan vi godt forstå, at dem, der er lidt mere i yderdistrikterne, det er ikke det er en alment kendt udfordring, og der er nogle store udfordringer. Det samme gælder i Sydgrønland. Og for det første skal jeg nævne, at servicekontrakten for hele landet skal være mere sammenhængende. Det skal vi arbejde med at opbygge. Der er nogle store konkurrencedygtige firmaer på vej i fremtiden, og det vil vi sikre, at der er nogle gode rammer til. Og vi har sat en forslag i Inatsisartut, men det var lidt for sent, da der blev udskrevet valg. Men vi ser fra Tassut, at vi skal ordne og forny servicekontrakterne. Nu er vi på vej til en ny infrastruktur med 3 store lufthavne, hvor de næste 2 er snart færdige. Så kommer der nogle store udfordringer og løsninger, der skal til. Hvordan kan du sikre borgerne i Ittoqqortoormiit? For det første skal jeg sige, at det er meget vigtigt i forhold til de ydre distrikter og de mindre bosteder. Det skal have nogle bedre forhold. Vi skal også kigge på landsdækkende, men særlige ordninger er der også meget vigtigt i forhold til Ittoqqortoormiit. Ja, efter at det har demokraterne også markeret. Ja, tak for spørgsmålet. Vi er ikke i tvivl i demokraterne, så stemte vi
for lufthavnene. Hvis vi skal have en god udvikling i erhvervet, og hvis vi skal sikre bedre vilkår for borgerne, så skal vi også have nogle ordentlige forhold inden for transport. For aftalerne fra den sidste koalition, det skal vi kigge på, når vi kommer ind på Inatsisartut, og det er noget, vi skal revurdere. Med disse ord skal jeg, i forhold til rapporter, har man allerede set, rentabiliteten er i orden med lufthavn i Tasiilaq, og det skal vi arbejde på. Det kan jo ikke være rigtigt, at der er rigtig mange borgere, som venter rigtig lang tid i forhold til for behandling af sundhedsvæsenet. Hvis vi kigger på andre lande, for eksempel i Norge, så er der en skærpet udvikling inden for transport med servicekontrakterne, og det samme vil vi gøre i Grønland. Og vi skal sikre arbejde med sundhedsvæsenet, og vi kan ikke undgå en ny lufthavn i Tasiilaq. Der kan gå rigtig mange år. Hvordan kan du svare, Kim Madsen, med den nuværende udfordring? Jamen, det er jo udfordringerne. Hvis vi skal gøre noget ved disse, så bliver jeg nødt til at kigge på økonomien af det, men desværre i forhold til den nye fiskerilov, som er trådt i kraft i år, vil der være tab, vil den have konsekvenser på tab på 100 millioner, så vi bliver nødt til at kigge på hele økonomien, og hvis vi kan udvikle økonomien og god konjunktur, så skal vi sikre på, at vi får andre indtægter. Men forholdene skal vi også kigge på. Vi kan jo ikke gå uden om, at vi tilsætter en hel masse midler til området, og ikke til noget gavn. Så vi bliver nødt til at samarbejde med alle partierne for at sikre gode vilkår for alle borgere. Anne Wangenham, tak til demokraterne, så har Rutler også markeret. Tak for spørgsmål, Ken Madsen fra et Dokkordomit. Dit spørgsmål i forhold til flytransport og serviceaftaler, som gælder fra 16 til 27, og i forhold til udbuddet, så har islandske vundet udbuddet, hvor der skal være nogle overnatninger i Island. Det er yderst utilfredsstillende. For det første, så har Danmark været medejer af Greenland, men Air Greenland har overtaget hele området, og vi håber på, at det vil give nogle bedre vilkår, men alle disse hænger sammen, så derfor skal vi danne os et stat. Det her 4,7 millioner tillæg, den skal vi fjerne og kigge på andre. Så skal vi have indtægter på 30 milliarder. Hvordan skal vi gøre det? Jamen, råvarer, ressourcer vi har. Kim Madsens spørgsmål handler om et Dokkordomit og der blev nævnt omkring økonomi og midler, og Bedoufikop koster omkring 26 milliarder. Lad os kigge på dem, så finde andre indtægter. Vi skal ikke bunde os i det her 4,7 milliarder. Så lad os finde nogle indtægter, og desorder vil være det billigste, hvor vi har landingsbaner i alle steder, og stoppe med at kigge på mindre flyvemaskiner. Efter Rutler, så har Siumut og Inuit Ataqatigiit det. I har ikke endnu sagt noget. Siumut.
Vi siger tak til Kim Madsen. Tovingede, fastfingede landingsbaner, den har vi kigget på. Der har været udarbejdet en masse rapporter, og jeg tænker, og så vil den kommende Inatsisartut arbejde måske på nye rapporter. Det skal vi stoppe med. 200 millioner, 100 millioner rapporter, fiskeriloven, og det er noget, der koster 200 millioner. Men det er jo på tide, at vi skal realisere disse landingsbaner for fastvindede flyvemaskiner. Vi har en hel masse maskiner, som er her i Nuuk, men det skal vi sende over til Qeqertarsuaq, Asiat og Nanortalik og Ittoqqortoormiit og Tasiilaq. Disse udstyr, fragten af disse koster os, men så skal vi blot finde, hvordan vi skal finansiere det. Hvis vi kigger på rapporter, der allerede er udarbejdet, står allerede, hvor meget det koster, hvordan skal det gå. Vi skal bare finde midlerne til det, og der er måske nogle investorer udefra, som vil være en del af det. De har jo fået nok af deres forhold, så vi er også medansvarlige her, så vi skal ikke gemme os. Og landingsbane nær Qeqertarsuaq, Qangaatsiaq, Uummannaq og en Nanortalik i Sydgrønland efter Qaqortoq lufthavn, også Ittoqqortoormiit og Tasiilaq på samme tid. Der kan gå rigtig mange år og rigtig mange midler til, at man bygger lufthavnen. Vi kan ikke udsætte yderligere. Det skal ske nu. Og priserne vokser bare, hvis vi udsætter. Det er brugerne og kunderne. Vi bliver nødt til at sige til Qaanaaq farvel til jer, eller hej. Og vi bliver nødt til at hilse hurtigt på alle mulige kanter og steder rundt om i kysten. Og så har vi Inuit Ataqatigiit. Vi fra Inuit Ataqatigiit i forhold til servicekontrakten, udarbejdelse af det, så sagde vi, at Østgrønland og Ittoqqortoormiit, at så sagde det, at der er nogle udfordring, så vi har det hårdt. Vi har tilsidesat 300 millioner til området, og priserne steg. Og jamen, det sagde også, at det har foretaget nogle fejl. Det kan vi ikke styre landet på den måde, så vi skal i starten af den nye valgår arbejde som det allerførste prioritet for at lave en servicekontrakt i samarbejde med alle partierne og andre områder og selskaber. Og vi ved godt, at der er nogle udfordringer med hensyn til sportsorganisationer, hvor der skal være nogle grønlandsmesterskaber, og derudover skal der også være syd, vest og nord og øst, men det er ikke på bedste vis, men der er nogle meget høje priser, det skal vi løse med samarbejde med partierne, og i forhold til støttemidlerne, som gives til selskaberne, så skal man sige til selskaberne, at midlerne og støttemidler til sportsorganisationer, det skal vi kigge på. Selskaberne får allerede fået en hel masse midler, men der er nogle meget høje priser, som det får indtægter af. Det bliver jo nødt til at kigge på og sænke priserne og få at give bedre vilkår i transporten og måske give midler fra finansloven. Og hertil er det meget vigtigt, at i den kommende valgperiode, det betyder ikke, at alting ordner sig, når man stemmer på den. Eller vi bliver nødt til at have nogle folk, der kan udvikle og kan høre på andre. Lytte til andre. Næste spørgsmålsstiller. Nadaraq får lige mulighed for at svare. Ja, det er fint. Altså, vi vil ikke klandre folk, som vi bliver klandret. Altså, de har jo selv smidt os ud af koalitionen. Det var fordi, vi prioriterede grønlænderne. Men nu har de så nogen i formandskabet, hvor der er en hel masse ting, som de ikke har rettet op på. Jeg skal lige huske på, at vi skal opføre os pænt under den her debat. Det er ikke fordi, I skal begynde at mundhugges.
Men vi skal køre den her valgdebat på en god måde, og vi kører efter et par minutter, eller per minutur, og der er en ny spørgsmålsstiller klar. Ja, hvis man sidder i magten, så skal man rette op på tingene. Det har man ikke gjort, og derfor skal I stemme på Naleraq. Ja, tiden går hurtigt. I har sagt jeres meninger tydeligt, men vi skal til at gå videre til næste punkt. Jeg kan godt se dig, Jes, men vi skal videre til næste spørgsmålsstiller. Fordi nu er der tale om borgernes spørgsmål. Og her er borgeren. Den næste er Kai Sandgren, og han har et spørgsmål om ansvarsområder, der skal overtages fra Danmark. For det første, tillykke til alle jer kvinder på kvindernes kampdag. Der er 32 områder, som skal hjemtages fra Danmark. I forbindelse med hjemtagelsesprocessen, hvilke planer har I så? Altså, hvornår er det, at vi skal overtage samtlige områder? Det er et kort og klart spørgsmål. Tak. Som han selv sagde, et kort og klart spørgsmål. De her 32 sagsområder, hvordan og hvornår skal vi hjemtage dem? Godlok i først. Lad os blive en stat med udgangspunkt i de ting, som vi har behov for. Skal vi nok få alle de her ting på plads? Hvem er det, der siger, at det skal være de her 32 sagsområder? Hvad har vi behov for? Vi har nogle ting, som vi skal hjemtage. Vi har hjemtaget sundhedsområdet, andre områder. Det er de områder, som vi har behov for. Lad os hjemtage dem, og så når vi en gang bliver stat. Hvordan skal vi få råd til at hjemtage dem? Fødevareområdet. Det står i sundhedsforledet, at fødevareområdet koster 25 millioner. Da jeg var ude at rejse med udvalget på Færøerne, så sagde de, at det kun koster 5 millioner på deres finanslov. Skal vi så bare blive ved med at tro på de ting, der bliver sagt? Jeg har hjemtaget de områder, som vi har behov for. Hvad så med retsvæsenet og politiet? Hvordan får vi råd til det? Ja, når vi bliver stat, altså, det som jeg siger. Vi er nødt til at være dygtigere til at få indtægter. Tak. Efter Godlok, så er det Adasut. Vores første opgave som samfund, det er at lave en ny selvstyrelov 2.0. Grundlaget er vi nødt til at lave først. Vi skal først bygge fundamentet. Vi skal først bygge husets fundament. Det er meget vigtigt. Fordi når man tænker på længere sigt, så ser vi det som noget meget vigtigt fra Adasuts side, at vi skal være meget mere ligeværdigt inden for rigsfællesskabet. Vi skal blive behandlet meget mere ligeværdigt. Siden 2019 har vi arbejdet for og stillet forslag til, at Fødevaretilsynet hjemføres. Vi har ventet i så mange år, og det har været meget, meget dyrt for samfundet, synes jeg godt, vi kan sige. Dengang synes vi havde et godt grundlag for at hjemtage området. Fordi vi kan godt se, at på fødevareområdet og i forbindelse med eksportområdet, altså så kunne det have meget gode. Hvornår skal vi så begynde at hjemtage de her 32 områder? Den første, vi skal arbejde på, det er en ny selvstyrelov. Det er det, der skal danne grundlaget. Vi er nødt til at have et stærkt fundament. Vi kan ikke bare blive en stat, bare for at blive en stat. Vi skal først arbejde på vores fundament. I skynder jer ikke. Vi skynder os ikke, fordi vores værdier, de skal alle sammen på plads i fundamentet først. Tak. Efter Adasut, så bliver det de her 32 sagsområder. Hvornår skal vi hjemtage dem? Aki Mathilda. For det første er man nødt til at nævne tak til spørgsmålsstilleren, og tak for din
for at du huskede kvindernes kampdag, fordi det er meget vigtigt, at et hvert land, hvis man udvikler på det, og hvis man vil opnå statsdannelse, så skal man også snakke om, hvordan også hvilke ting man skal have fokus på. Det er ikke sådan, at hvis det et andet land siger, at det skal være de her 32 sagsområder, hvor vi så kopierer de her forhold fra Danmark over til os selv. Det skal ikke være sådan. Hvis det var rigtigt, så ville det svare til, at de andre lande, altså de her USA, Rusland, Kina, altså de har jo, sender jo folk til månen. Er det så derfor, at Danmark ikke sender folk op til månen? Nej, det er ikke det. Hvis vi kan selv etablere de her ting, og selv stå for prioriteringen af det her, fordi det står allerede, hvornår det er, at vi kan etablere aktivere vores statsdannelse, og det står i paragraf 21 selvstyreloven. Der står bare, at vi skal planlægge det, og så skal vi have lyst til det, og så skal vi også forholde os til, hvad skal vi gøre med retsvæsenet, hvordan skal vi gøre det på sundhedsvæsenet, politi og det hele. Hvornår skal vi så begynde at hjemtage de her områder? Vi vil ikke hjemtage dem, vi vil etablere dem selv med udgangspunkt i os selv. Det er netop det. Det med at etablere, det er det, vi vil prøve at opnå. Politi og retsvæsen, altså dem skal man uanset hjemtage. Vi skal etablere dem med udgangspunkt i os selv. Det her med at indgå aftaler og lave planer. Lige nu får vi fortalt, at I skynder jer med at blive stat. Nej, det er det, vi prøver at sige hele tiden. Vi vil ikke vente. Lad os planlægge. Lad os finde ud af præcis, hvordan vi vil udvikle vores land, således at vi tager udgangspunkt i os selv. Lad være med at udsætte det hele. Lad os lade være med at udsætte planlægning. Det er der, vi vil hen til. Så snak med os om, hvordan de her sagsområder kan etableres med udgangspunkt i os selv. Efter Naderak, hvem vil så gerne Inuit Ataqatigiit. IA vil som det vigtigste gå i gang i næste valgperiode at samle alle partierne, fordi det er nødvendigt, at vi er nødt til at have en formand for Naalakkersuisut, som kan være en samlende faktor. Hvis det hele skal lykkes, så er vi nødt til at samarbejde. Og så som det andet med hensyn til Fødevarestyrelsen og Fødevareområdet, så vil vi gerne hjemtage det hurtigst muligt, fordi indhandling og ernæringsdrivende virksomhed, det er noget, der skal være meget nemmere her i landet. Og jeg har også sagt, at i forbindelse med fiskeriloven, så har fiskerne selv mulighed for at lave produktion. Og så til dem, der synes, vi kommer til at mangle 100 millioner, så vil jeg bare sige, at vi prøver at starte en ny virksomhed, og som kommer med til at være pege frem mod selvstændighed. Og jeg synes, det er meget vigtigt i det her spørgsmål, at hvis man skal være selvstændighed som samfund, og i forbindelse med et hjemtage områder, så skal vi sammen arbejde sammen med borgerne om, netop skal ikke bare sige, at vi skal tage udgangspunkt i os selv. Vi er nødt til at samle samfundet, og netop skal også forstå, at det her, man skal ikke udvikle samfundet ved at splitte det ad. I er også nødt til at arbejde sammen for at udvikle samfundet. Siumut får ordet. Siumut får ordet, og jeg skal igen sige, at vi skal opføre os ordentligt, og det gælder også for jer, der er blandt publikum. Siumut. Ja, de her cirka 1,6 milliarder. De områder, der skal hjemtages, det har en værdi på cirka 1,6 milliarder. Men jeg synes ikke, vi skal skynde os om at hjemtage dem. Lige nu har man snakket om udfordringer på sundhedsvæsenet og passagerbefordring. Det er rigtig mange penge, der er tale om. Det vigtigste for mig, det centrale for Siumut, det er vores vilkår i hverdagen. Vi er nødt til først at forbedre vores vilkår i hverdagen. Når nogen prøver at gøre noget, så siger man altid, det har vi ikke råd til. Det er vi trætte af at høre. Og derfor er det, at vi er nødt til at etablere flere erhverv her i landet. Vi skal have en bedre økonomi her i landet. Det er det, vi er nødt til at etablere. Hvis det er danskernes udgift, så lad det være danskernes udgift. Lad vores prioritet være, at personerne her i landet får bedre vilkår. Og når det så er sket, så kan vi begynde at tænke på de her andre ting. Hvornår skal det så hjemtage dem? Vi vil ikke sætte årstal på, hvornår vi skal hjemtage områder. Vi
vil gerne have fokus på vilkårene i hverdagen. Vi skal have bedre vilkår. De mange grønlændere, der er flyttet til Danmark, hvis de skal flytte tilbage hertil, så er det vigtigste, vi skal etablere, det er velfærd. Vi skal have bedre erhvervsmuligheder, og der skal være bedre indtægtsmuligheder. Hvorfor er det, at selvom vi har behov for de her penge til en hel masse andre ting i samfundet, Siumut har haft ordet, og nu er det så demokraterne, som får ordet. Ja, tak til spørgsmålet. Det er meget håndgribeligt. Og det er også meget forståeligt det her med, at hvis vi skal øge vores politiske selvbårenhed, så skal det også foregå på en rolig måde for samfundet, eller en betryggende måde for samfundet. Vi skal ikke bare sige, at vi vil have selvstændighed, vi vil have statsdannelse. Det er derfor, at demokraterne har stillet et håndgribeligt forslag, som skulle samle samfundet, og der stillede et forslag om, at vi har behov for udvikling på flere fronter, og hvordan er det, vi skal etablere dem i en prioriteret rækkefølge, således at vi får en klar vej til selvstændighed. Så vi er meget glade for, at selvom vi har været i oppositionen i demokraterne, så er vi nået i den situation, at vi kan samle alle partierne omkring nogle af vores mange forslag, hvor vi har stillet forslag til nogle håndgribelige og betryggende ting for samfundet. Og så til et meget vigtigt spørgsmål. Hvis vi skal tage udgangspunkt i vores selvstændighed og selvbårenhed, så synes vi også, der skal være nogle politiske rammer for det. Tak til demokraterne. Nu, da I alle sammen har haft ordet, så kan vi gå videre til næste spørgsmålsstiller, og det er Ulrike Ignatiusen fra Tasiilaq. Hvordan kan I yde bedre service til dem, der bor i isolerede steder i forhold til varer og for vilkårene for fanger og fiskere, som aldrig bliver hørt? Og vi er trætte af, at man prioriterer Nuuk hele tiden, fordi vi er blevet glemt, der bor i yderdistriktet. Yderdistrikterne føler sig glemt. Hvordan kan vi involvere dem mere? Under valgdebatterne så har jeg sagt, at dem, der har siddet i spidsen i 46, har ført os hertil. Og vi er som det nye, vi vil gerne sige, at landet igennem handel og erhvervet, vi bliver nødt til at prioritere os selv, og vi bliver nødt til at udnytte ressourcer, for eksempel Sikublok-metoden, og vi kan jo ikke hele tiden importere materialer. Vi bliver nødt til at have nogle uddannelser, som vi kan bruge, fordi det får ikke skimmelsvamp af det grønlandske materialer. Det er jo rigtigt nok, at fangerne bliver ignoreret, og centraliseringen og selskabsdannelse, og man har gået videre fra de små virksomheder til store, og fra det venstre blok, så bliver Royal Greenland styret som en kolonimagt, hvor man bare glemt dem, der sidder i midten. Man fokuserer på entrepriser, og lad os kigge på det enkelte efter deres, hvordan de bor, og på deres almindelige levevis. Efter Rutlok, så vi går over til Jens Nabadok. Ja, det er jo rigtig nok meget klart udmelding. Det er jo fuldstændig rigtigt, at som vi ikke kan ignorere, at yderdistrikterne føler sig fuldstændig glemt. Bare som et eksempel i forhold til fangerne. Når en kvinde bliver gravid, så får det kun 48 timer som fritid. Lad os kigge på
konerne, fangerkonerne og fiskerfangerne og se dem som en samlet folk. Lad os kigge på os selv, og hvor vi bliver nødt til at stoppe med den her zoologisk have-mentalitet i forhold til udefra. Vi bliver nødt til at vi har alt for mange fiskere og fanger, hvor der er nogle udfordringer med, at hellefisken er ved at blive udryddet, og vi spiser 120 tons hellefisk, og man siger, at det er en ubæredygtigt fiskeri, så lad os kigge. Vi skal nok løse alle problemerne, så stem på Naleraq. Inuit Ataqatigiit. For det første, så vil jeg gerne lige nævne, at der er, at det ser ud som om, at der er centralisering og meget mere byggeri i Nuuk, men det byggeriet er drevet af den private sektor, så det kan godt ses som om, at i Nuuk bliver der kun bygget af det offentlige. Men lad os kigge på økonomireform, som vi også har været i gang med, og som skal fortsætte i det næste valgperiode. Så den her kløft mellem det rige og det fattige, den skal minimeres, og det skal vi fortsætte arbejde med. I forhold til yderdistriktet. Men det føler sig, at det bliver klemt. Kan du sige noget om det? Hvordan kan det blive føle sig mere hørt? Det er jo ikke noget nyt, og det er forståeligt, men vi bygger også rundt om i kysten, bare som en af de få eksempler i Qasigiannguit, men vi mener fra Inuit Ataqatigiit, kig på kommuneaftaler og kommunestruktur. Efter IA, så vi går over til Jesper Bertelsen Siumut. Meget vigtigt spørgsmål, et stort spørgsmål, hvor mange ting indgår. Derfor synes jeg, at det er yderst vigtigt, at hvis vi skal behandle disse de næste mange år, op til 20 år, så synes jeg, at vi skal alle sammen, der står her, og lave en aftale omkring, hvordan vi ser Grønland om 20 år. Hvordan er det, vi forestiller os Grønland? Hvis vi ikke beslutter det her, så er jeg bange for og bekymret for, at der vil være alt for mange fraflytninger. Så derfor er det yderst vigtigt, at vi er afgørende, at vi skal samarbejde omkring, hvordan vi forestiller Grønland i fremtiden. Så er det en stor udfordring med embedsfolkmangel. Så vi bliver nødt til at justere og tilpasse uddannelsen, så den er passende til Grønland. Når det unge vil gerne begynde uddannelsen, så ser vi til, at dem kan komme på uddannelsen. Så det er derfor, at jeg vil komme ind til. Så jeg synes, at den her realkompetence uddannelse, den kan man også køre ud i bygderne. Det bliver man nødt til at have mere af, uanset hvad der foregår. Vi kommer til at mangle uddannede folk de næste 20-30 år. Det er stort mangelvare nu, og i forhold til uddannelse, så er det meget afgørende, at vi skal på udgangspunkt i vores selv arbejde og arbejde med entreprise og brancheskolerne. Det skal være altid tak. Og det er sødt, I har også markeret. Melle Ostermann. Tak for spørgsmål. Det er jo rigtigt, at mindre byer og bygderne bliver nedprioriteret. Så det viser, at det er en konsekvent af den centrale styring fra Nuuk. Man kan ikke styre alt fra Nuuk, fra det centrale. Bygderne føler sig klemt. Hvordan kan vi overkomme det? Vi skal overkomme ved at stoppe den her centrale styring. Gå væk. Men vi har selvfølgelig departementerne her.
Undskyld, men jeg kan bare så meget forstå deres situation, uanset hvor man kommer, hvis det ikke er tale om Nuuk, Maniitsoq eller Ilulissat. Ja, man kan se, hvor svært det har det, og gerne så ønsker at blive hørt og få den service, som det fortjener. Så hvis der skal være en forandring og i fremtiden, så kræver det, at man stemmer på nye ansigter og unge ansigter, så vi kan igangsætte høringer og høre, hvad de mener og hvad de ønsker. Og for det første kan vi sige, at kommunesammenlægningen er ikke en succes. Da man behandlede værdierne, så har man glemt fuldstændig dem ude af distrikterne, og vi vil gerne genarbejde og igangsætte på ny fra Siumut, der sødt. Demokraterne, I har ikke endnu sagt noget om det. Ja, tak for det meget vigtige spørgsmål. Vi vil fra demokraterne igennem mange forskellige initiativer med en meget konkret eksempel i forhold til spørgsmålsstillerens beliggenhed, i forhold til den, som er vurderet rentabel lufthavn og for at styrke selvforsyningen, og i forhold til indtil på vejen og processen dertil, så har vi været igennem nogle tanker omkring, at vi kan sænke afgifterne. Vi skal sikre, at vi har en billigere hverdagsliv, og det er et arbejde, vi altid på, og derigennem skal man også i forhold til, at man føler sig klemt, den vil blive mindre, og vi hører fra næsten alle spørgsmålsstillere, at det er dyrt og det er svært i hverdagen, og det skal vi komme væk fra. Og det sidste nogle 40, det har vi arbejdet på den måde, og vi vil gerne fra demokraterne lede i forhold til at gøre noget af det, så I må meget gerne huske os den 11. marts. Vi har lidt tid endnu til debat. Ja. Vi fra Inuit Ataqatigiit kender vi til, at økonomien og kommunerne er der en masse millioner, der ikke bliver anvendt til byggeribranchen, som ikke bliver anvendt, fordi virksomhedernes interesse at bygge i yderdistrikterne er ikke så attraktiv længere. Derfor vil vi gøre noget ved det samarbejde med kommunerne og gøre noget ved udfordringerne i yderdistrikterne, som gør, at der kan blive mere attraktivt for de virksomhederne, og der kan være nogle særlige tilsidesættelser af midlerne. Det vil vi gerne samarbejde med partierne om. Og kommunerne har allerede oplevet i forhold til, når det tilsidesætter midlerne til byggeriet i yderdistrikterne, så fra virksomhederne ikke kan varetage dem, så hvem skal så gøre det? Så vi bliver nødt til at tilrettelægge i lovgivningen, og hvis det kræver, så bliver vi nødt til at i forhold til de virksomheder, der skal bygge i yderdistrikterne, så kan vi måske gøre noget ved området og forbedre området. Og det vigtigste af alt er det her, så skal vi ikke alene samarbejde med partierne, og så skal vi samarbejde med kommunen, og så vi skal have en handlingsplan til at gøre noget ved det. Og det er sødt, værsgo. Jeg synes, at vi bør kigge på, at det selvstændige, fordi det selvstændige kan også være en af dem, der løfter området. Det er meget vigtigt her. Og kommunesammenlægningen var jo ikke en succes, og vi bliver nødt til at omstrukturere området. Vi kan se, at den her store ønske om statsdannelse og selvstændighed gør, at vi har været dårlige til at vælge det veje, vi skal igennem. Vi skal snart holde pause. Nu har alle partierne nu skal alle partierne få mulighed til at sige noget. Vi skal også kende til reelle vilkår. Vi følger tæt på, hvad der foregår.
Vi har en udfordring i alle vegne, at vi har en personalemangel, og så man kan ikke sige fra Aqalwars side og gøre noget ved det med økonomien. Og vi har jo set, at tilsidesættelsesmidler i yderdistrikterne har været nogen, så det var ikke en succes. Så vi bliver nødt til at have en sammenhængende planlægning, og desværre er der også ressourcemangel og personalemangel i det enkelte mindre bosteder, så vi bliver nødt til at have en tilpasset system, og dertil skal vi kigge på den centrale styring. Efter dem Siumut, så skal vi over til demokraterne. Som et tillæg til det her, så skal vi gerne sige, at vi har så meget råd til, at man kan kigge på flere millioner til at gøre noget ved det. Derudover der har man udarbejdet en lovgivning, som giver en konsekvens på tab på 100 millioner. Og vi kender til, at der er så mange steder, hvor der er personalemangel. Hvis det har været så nemt at tilsætte midlerne, hvorfor kan man så ikke gjort noget ved at give et jobs for mor og far? For mor og far skal jo kunne forsørge deres børn og forsørge sig selv, og det skal vi sikre. Vi skal stoppe med at hente fra forældrenes lommer. Vi skal give midler og penge til deres lommer. Det sidste, her er det meget vigtigt. Der bliver udarbejdet nogle planlægninger fra myndighederne og for dem, der sidder i spidsen. For eksempel, hvis for eksempel der skal være 30.000 i Nuuk. Men hvis vi vil gerne have sammenhæng i hele kysten, så kan vi drøfte omkring, hvordan vi kan udarbejde planlægningen af sammenhæng mellem byer og bygderne. Ved vi godt, kender vi til, hvem der styrer et enkelte byer og kommuner og bygderne, men det har aldrig nogensinde siddet sammen og drøfte omkring, hvordan man kan være samarbejde med hinanden. Så nu er det vigtigst, at man sætter sig sammen i stedet for at drøfte om det og prioritere og planlægge, hvor vi prioriterer alle borgere. Vi holder en kort fra Rutlaq, så holder vi en kort pause. I forhold til Siumuts sidste udmelding fortæller måske, at vi har måske siddet for længe i Nuuk. Vi har erfaringer med GI og Enterprise ud for, fordi vi får ikke nogen opgaver i dem, der bor i bygder, men det er jo dem, vi skal danne rammer for at sikre, at forholdene bliver bedre, så at Aqalwar lyder som en CD, som er skæret. Vi skal nok forhandle. Vi er sammen med en hel masse skipper og skibskaptajner. Vi har ikke sat nogen afgifter med den nye flasker, så har vi et nyt indtægtskilde. Jeg skal bare lige sige til Henrik, vi har arbejdet ved siden med en koalition, hvor vi har samarbejdet med alle partierne, hvor vi skiftes til at servicere og få det bedste for, at vi kan ikke gå væk fra vores ansvar. Vi er færdige med det anden del af dette skabsdebat. Efter 10 minutters pause, så starter vi igen.